Der er noget ved de første skridt ud i vandet, når lyset rammer bølgerne, og man mærker, at i dag kunne være dagen. For os handler fluefiskeri ikke kun om at fange fisk. Det er lige så meget alt det omkring det. Naturen, roen og jagten på det ene perfekte kast. Det handler om at være til stede i øjeblikket og lade alt andet blive væk. Vi hedder Det Sidste Kast, og her på kanalen tager vi jer med ud i vandet, helt tæt på passionen. Vi tager jer med på hver eneste tur, uanset om fangsten er god, eller når dagen slutter uden et eneste bid. Velkommen til Det Sidste Kast. Kommet ned på den sydligste del af Gotland. Det aller sydligste rev. Jeg fisker mig bare stille og roligt på sit land derhjemme. Jeg fisker mig stille og roligt ud langs på kanten af revet. Og det ser bare godt ud, det her, det gør. Mathias han går over på den anden side derovre. Så vi bevæger os lidt tættere på det her spidsen af det faktiske revet, hvor vi kan se bølgerne, de sådan knækker ind over alle de store sten. Markus han går på venstre side af den. Jeg stiller mig på højre side, og så bevæger vi os faktisk bare ud, og så fisker hele pynten af. For simpelthen at afsøge, om der skulle stå noget, en stime eller et par enkelte fisk rundt om, eller indeni for den sags skyld. Den nye line her fra Shiveren Coastal Core. Det må jeg altså bare sige, det kaster altså bare. Så fik jeg en fisk på den i går. Og det er fedt det der, når man bare har lagt linen helt ud, og det var et dybt hul, jeg fiskede i der. Du har kontakt, altså du har virkelig kontakt med fluen. Og man kan tydeligt mærke forskel på at fiske med sådan non-stretch core. Fisker. Der gik sælen op derude.
kunne godt være her, at det sker. Nu må vi se, om der sker noget her. Der er i hvert fald smukt. Og igen, en helt fantastisk bund. Jeg prøver at gå lidt til venstre. Faktisk lige ned under bilen, den holder lige heroppe. Så prøver jeg at fiske ud over de her stensætninger, der kommer her. Markus han prøver at gå ud, der ligger også nogle stensætninger herude, så fisker han ud der. Så fisker vi den vej ned og ser om hvem af os, der skulle kunne ramme en af dem forhåbentlig. Det kunne være rigtig rart, hvis der lige kom en fisk her. Det er også en svær årstid. Det er det. Og den bliver kun sværere. De fleste fisk er jo på vej op i åen. Så vi leder efter dem, der ikke gider. Og det kan være nemmere sagt end gjort. Så er der sgu fisk. Endnu en farvet en, du. Kæft, den er flot. Den smuttede der. Det var en hurtig release. Nå, men fedt. Der sker lidt. Ud igen samme sted. Og om vi så skal tage den der plads som den sidste, den vi var på første dag, altså først i dag, eller hvad vi gør, eller om vi skal fiske den her til luk. Det er også, altså... Vi ved, der var fisk, og vi ved, der var flere fisk, end den jeg fangede. Fordi du skræmte en. Men igen, altså... Både det der... Jeg ved, du skal altid presse den. Ligesom med dronen. Ja! Nej, jeg ved det ikke. Jeg tror, det er ligesom med tidligere. Den ryster sig helt vanvittigt. Det var fedt. Alt godt kommer til den, der venter. Ikke det, man siger?
Jeg ser... Nu virker det som om man fisker i fjorden, mand. Der blev helt stille. Ja. Det kan man. Ja. Den er pænere, Mathias. Den er pænere. Det er så fedt. Det er så fedt. Ja. Nej, det er fint. Vi klarer den. Ja, men det kan sagtens være. Det er godt, vi valgte at tage ned i hvert fald. Det tror jeg. Hvad siger du? Ja. Dejligt, mand. Så rundt sidder lige saksen. Det er ikke et møgdyr, men det er den bedste fisk, vi har fået. Ja. Ja. Fuck, hvor det er så vigtigt, det er lige nu. Ja. Det er bare sprit, det her jo. Skal vi ikke bare lave en Bramsnæs Vig 2.0 nu? Ja, her er der hjernedødt. Der er også bare lavt, ikke? Det vil sige, det er nemmest at komme ud i hullet nok fra modsat side af, men vi tager den bare i rundingen rundt her. Der, hvor du kan se det skiller der. Ja, men hullet ligger et godt stykke ude i forhold til, jeg ved ikke, hvor langt man kan komme ud, og man kan nå hullet herfra. Men modsat side, der hvor bølgerne knækker henover derude, der kan man nå ud i hullet. Ja, okay.
on me. Ja, fisk. Og så er der fisk med det samme. Det er fedt. Det er med at gå videre, hvis de står der. Vi laver en bremse spis 2,0. Det synes jeg, vi gør. Skal vi ikke det? Fisk med det samme. Det er fedt. Fin fisk. Du har bund. Du troede ikke på det, jeg kan se det. Nej, jeg troede ikke på det. Jeg troede, det var bunden, men vi har jo siddet fast i bunden. Hvor mange gange har vi siddet fast i bunden? Hold da kæft, mand. Ja, den er ikke farvet. Du har ikke nettet med i dag, det er dejligt. Nej, men det er alt. Det, ikke? Så har vi ikke nettet med. Det er det. De er godt nok stærke. Hold da op, hold da op. Den går over mod dig, Markus. Pas på. Den går bag dig. Hold da op. Hvad fanden sker der, mand? Den er jo helt vanvittig. Den er jo røvstærk. Det er så røvirriterende, at man ikke har fucking net med. Den er flot. Det er også bare en bombe der. Sidste plads for i dag. Der er endelig kommet noget vind. Det er kraftedeme lækkert, mand. Det har været så fladt hele dagen. En 7 meter i sekundet eller sådan noget. Mathias han står derude. Jeg har skiftet skydehoved til flydende. Og så har jeg sat en skumgris på. Simpelthen for at kunne fiske noget langsommere. For at se om det kunne være, at man kunne trigge en fisk til det. Og jeg fiskede intermediate hele dagen. Jeg har ikke mærket noget som helst. Så lad os se om det her kunne ændre det. Så vil lige være lidt opmærksom, når du rammer nogle huller, når du fisker sådan noget her. Der kan sagtens være huller imellem skiferpladerne. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har bare en eller anden idé om, at jeg lige går ind. Så går jeg sgu lige op i bilen, fordi jeg synes Markus han havde en boks med nogle baitfish i. Jeg skal simpelthen låne lige sådan en flue, tror jeg. Sådan noget det her med. Den er fed, den her Markus. Den her. Ja, han gør det igen. Prøv at se det her. Hold kæft, det er frækt. Markus han er kommet lidt ned ad strækket, kan jeg se. Nu prøver jeg faktisk bare at fiske efter ham, for vi skal alligevel den vej. Så kom regnen. Satans også. Nå, det er ikke noget at gøre ved. Nu må jeg bare blive våde. Jeg vil faktisk hellere fiske de her forhold, end jeg vil fiske i total sprit, fladt vand. Det her det er 10 gange federe. Der er gang i bølgerne. Det blæser. Nu regner det også. Hvad er
Ja. Kom så, baby. Kom så. Man står bare og venter på hver sekund, der er en af os, der råber op. De sidste kast for i dag. Det har været en lang dag. Mange pladser. Endnu flere kast. Ikke nogen fisk. Det er lidt. Den er lidt tough. Men det er en del af gamet. Nu må vi se. Vi har stadig lige et kvarter før den lukker. Også fordi der kommer et ordentligt uvejr derude i horisonten. Jeg tror bare lige at fokusere på lige det spot her de sidste 5 minutter. Og håber til at jeg kunne være heldig og løbe ind i en af de her aftenfisk. Det gjorde Markus. Markus løb ind i en fisk. Fuck, hvor er det vigtigt, mand! Er den god? Ej, den røg. Vi har lige snakket om det, mand. Jeg har lige sagt det. Jeg troede lige, så havde det ikke været 0 bong alligevel. Men kæft, det er surt. Det havde da ellers lige været højdepunkt at slutte dagen med at finde en fisk, mand.